I dag skal vi dreje en krukke. Og jeg starter nedefra, og så opad. Goddag. Har du et kørekort, jeg må se? Yes. Tak for det. Det er lige YouTube, det der. Har du fundet noget at drikke? Nej. Ingenting? Ingenting. Det var 1,1 eller sådan noget. Det giver en lille promille. Altså, så har du fået noget som helst? Overhovedet ikke. Jeg har slet ikke drukket noget. Nej. Nej. Nå, men du kan bare se, at det fortæller mig, at du har noget alkohol i din udåndingsluft. Ikke også? Men det er jo ikke... Det ligger ikke over det... Det var da altid noget. Men jeg har slet ikke drukket noget overhovedet, så det ved jeg ikke, hvordan... Det var 1,1 eller sådan noget. Nå, folk, så lige blevet stoppet af politiet. Lige til vi skulle der til at køre, så kom politiet der, og så lavede det lige blinkhovedet der, så I kan se. Lad os se, de holder der bag. Og det værste er, at så fik jeg taget sådan en promilletest der, og så siger den, at jeg har drukket noget alkohol med, hvilket jeg overhovedet ikke har. Jeg har slet ikke drukket noget overhovedet. Men det var heldigvis ikke nok. Det var 1,1 eller sådan noget.